Hvad, Christian, vil du bare dårle den? Du skal med op til min garderobe. Kom nu. Kom nu. Jeg synes ikke, jeg har tre ord, der beskriver mit skab, fordi jeg har lidt af det hele. Jeg er jo sådan en, der hellere vil på en god rejse, end at bruge penge på rigtig dyrt tøj. Så jeg har nogle enkelte ting, og der koster lidt, men ellers så har jeg jo også rigtig mange ting, der bare ikke koster særlig meget. Som for eksempel den her skønne jakke, som er fra Hennes & Mauritz, som jeg tror, jeg købte for 4 år siden. Den fungerer stadigvæk, og jeg går stadigvæk med den. Og det er sådan, jeg får råd til at rejse, det er, at jeg køber en jakke til 600 kr. I stedet for en til 6.000 for eksempel, eller 3.000. Men det gør jeg tit, så køber jeg billigt til, og så har jeg råd til at rejse. Et godt hverdagssæt er for eksempel det her sæt fra Under Protection, som er et dansk undertøjsmærke. Og jeg elsker mine frynser. Jeg elsker frynser over det hele. På jakker, på tasker, på sko. Altså, jeg er en frynsepige. Hvis jeg derfor går hjem, så har jeg helt klart nogle ballerinaer på, eller nogle klipklapper. Men hvis jeg skal ud af døren og lige se lidt fisk ud, så vil jeg gerne have en hæl på. Bare en lille hæl, så jeg stadigvæk kan, du ved, fungere. Jeg er en jeans- og t-shirt-pige, og så kan jeg godt lige opgradere med en pæn taske, eller en fed sko, eller en jakke, eller lidt. Men altså, jeg har næsten altid jeans på. Og jeg har det danske mærke, 5 Units, som min yndlingsjeans. Jeg ejer seriøst 20-30 par af dem. Fordi der er stretch i, så nogle store numse kan passe i, og de kan stadig sidde tight. Så jeg ejer bare rigtig mange af dem, det er kun et lille udpluk. Og til mine jeans, der kan jeg godt lide at have altså et eller andet helt stille og roligt t-shirt. Der skal ikke ske for meget, fordi det skal der helst på jakken, eller på tasken, eller på sko. Så det er altså gerne American Vintage, som jeg går ind og køber igen og igen, når de ligesom er blevet brugt op. Det er også bare et lille udpluk, fordi jeg lige har været ude at rejse, og alt ligger til vask. Men det er mine to basis yndlingsmærker. Jeg har to tasker, og det er nogle håndlavede tasker fra, hvad det hedder, Marietta Cox. Sådan, så fik jeg det på mig. Jeg er helt vild med dem. Jeg synes, det der med, at man nogle gange har lyst til at opgradere garderoben med et designerfund, hvor det ligesom gør et eller andet for outfittet. For hvad man får for pengene her, altså de koster sådan nogle små 2500 kroner. Der synes jeg simpelthen, de er så fine. Jeg er vild med dem, så jeg har simpelthen har været med to. Men det synes jeg er en rigtig god måde at få sig en designertaske på, uden at den skal op og koste 15.000 eller 20.000 kroner. Jeg har 11 læderjakker, og det er faktisk kun et lille udsnit af, hvad jeg egentlig har ejet lige for et øjeblik siden. For jeg lavede en total udrydning og gav poser. Store sorte sække til både trendsales og til mor og søster. Så der er sådan en 11 jakker tilbage. Det kunne for eksempel være nogle sko. Vi kan tage dem her. Nogle beton her. Dem her. Og så måske nogle Isabel Marant sko hernede. Der kunne man da godt komme en tur til Barcelona. Eller vi kunne også bare gøre sådan her. For eksempel at tage den her. Der kunne jeg da også godt komme en tur til Thailand. Jeg har aldrig gået med dem, men jeg så dem, og jeg synes simpelthen, at de var så fede. Prøv lige at tjekke noget, der får dig til at tænke tilbage på, da man gik i folkeskolen. Fordi der var det bare sorte moon boots. Denne med hår på. Totalt mærkeligt køb. Og jeg ved ikke hvorfor, men jeg er stadigvæk glad for, at jeg ejer dem, og jeg har aldrig gået med dem. Sådan en køb skal man da ikke engang. Nu har du snadet nok. Du har set min garderobe. Fisser i mig.